Lørdag den 11. maj havde de politiske partier taget opstilling på torvet i Holbæk, hvor de var klar til at forklare og debattere deres politik i forbindelse med både det forestående Europaparlamentsvalg og ikke mindst i forbindelse med det kommende folketingsvalg. Klokken 12 lød startskud til plakatopsætterne, der har måttet vente til i dag med at sætte plakater op til folketingsvalget. Her er det de radikales Katrine Oldark, der sætter sin første plakat op i Algade. Og så var plakatopsætterne i gang over hele byen og i hele vores område. Her er det DSU's landsformand Frederik Vad Nielsen, som er ude og hjælpe sin ven og partikammerat Kåre Dybvad Bæk ved plakaterne. Men Kåre Dybvad Bæk kan også se. Kåre, nu fanger jeg dig. Du er selv ude at sætte plakater op. Hvorfor gør du det? Jamen det gør jeg, fordi jeg tror, at de bedste ledere, det er dem, som går foran selv, og som tager den hårdeste chance, før man beder andre om at gøre det. Derfor så har jeg altid selv været meget aktiv i at sætte plakater op, og så synes jeg, det er sjovt. Det er en del af gamet, det er en del af det der med, du er gammel DSU, så du har jo sat, du må have sat tusindvis af plakater op gennem årene. Masser. Jeg har sat plakater op for alle mulige politikere, og for mig selv, og for Christina, og for min bror, og for alle mulige, og jeg synes, det er næsten lige sjovt hver gang. Jeg vil sige, synes jeg jo stadig, at jeg er relativt ung, eller sådan, at man kan godt mærke, at man får lidt ondt i musklerne nogle gange, når man har taget sådan en helt plakat. Man bruger nogle muskler, jeg ikke normalt har fat i, så det kan også godt mærkes. Når vi kigger på meningsmålingerne, så ser de jo meget godt ud på Socialdemokratiet i øjeblikket. Har du set med at få din plads igen? Nej, jeg regner ikke med det på den måde, at jeg skal kæmpe for, at folk får tillid til mig igen og har lyst til at gå ned og sætte kryds for mig. Jeg kan se på optællingerne fra det sidste folketingssamling, at jeg er den, som tager lokalområdet op flest gange, og det synes jeg selv er noget, som jeg er glad for at kunne præsentere for vælgerne, men jeg regner bestemt ikke med noget, men jeg håber, at der er mange, der igen også vil vise mig tillid, så jeg kan repræsentere Vestjylland på Christiansborg. Nu siger du selv, at repræsentere Vestjylland. Hvad har du fokuspunkter for Holbæk, for Vestjylland? Jamen det helt store fokuspunkt for Holbæk i øjeblikket, det er at sørge for, at vi får nogle flere uddannelser. Vi har skaffet en sygeplejerskeuddannelse i tæt samspil med kommunen, i samarbejde med også for eksempel Jeppe Jacobsen fra Dansk Folkeparti. Vi har fået en ingeniøruddannelse til Kalundborg. Også en lang, sej kamp, som krævede involvering for os lokale folketingsmedlemmer. Nu kommer næste skridt, hvordan får vi vores læreruddannelse tilbage? Hvordan får vi pædagoguddannelse? Vi er en af de landsdele, hvor der er få unge, der tager en uddannelse, og det er prioritet nummer et at sørge for, at det kommer på plads. Vi snakkede sammen for nogle måneder siden, da du sagde, nu er jeg klar til at være kandidat for Konservative. Ja. Og noget af det, du snakker om, det var ordentlighed og respekt. Ja. Den her valgkamp, Michael. Ja. Ordentlighed og respekt. Hvordan ser du på det i den her? Det har aldrig været mere aktuelt. Altså, når hitypperier ligger sig inden foran Christiansborg og beder i en stor provokation. Når Paludan løber rundt ude den anden side og brænder Koranen af. Når alle de her provokationer kommer. Danmark skal føres
som et borgerligt, måske ind over midten, sådan at ordentligheden træder i kraft. Vi behøver ikke provokere muslimerne med at brænde deres koran af. Det er alle os moderate, der er nødt til at sige fra over for alt det her ekstremisme. Jeg kan næsten ikke have det, og jeg bliver sgu så ked af, fordi her kan vi stå alle partierne, og vi er smadret uenige med, om der skal være gågader, eller vi skal have det ene eller det andet, men vi kan diskutere det, og så kan vi give en anden krammer. Og det er altså dansk kultur, når det er bedst. Så jeg synes, ordentlighed, lad os for guds skyld få det ord lagt ind over alle de ting, vi laver, alle de ting, vi går og gør. Og så vi har et andet spørgsmål, fordi hvad kan du gøre for Holbæk? Altså, vi har jo masser af kandidater i Holbæk-kredsen. Hvad vil du gøre præcis kun for Holbæk? Eller altså, have fokus på Vestsjælland og Sydsjælland. Altså, på Sjællandsområdet. Få arbejde for nogle ordentlige strukturer herude, altså vejstrukturer. Få nogle ordentlige netforbindelser herude, når vi når lidt op i Nykøbing-afdelingen op. Få måske lavet en sluse op, eller arbejde for, at vi kunne få lavet en sluse. Nu har vi alt det her med miljø. Vi bruger en formue, hver gang der kommer en stor storm. Hvorfor får vi ikke lavet et slusesystem efter hollandsk model op på toppen af Isefjorden? Så når det bliver højvandet, så kan vi lukke Isefjord af, så er vi fri for at kystsikre hele vejen ned igennem. Selvfølgelig at få, hvis nogen kalder det udkantsdanmark, få det på kortet. Altså simpelthen sige, jamen der er altså noget herude. Vestsjællands Paris, det er Holbæk. Vi er nødt til at gøre os lækre for virksomhederne, så de kommer herud. Og det er vi nødt til fra statslig og kommunal side, at gøre os til, før de kommer. Infrastruktur, uddannelse, alle de her ting, vi skal have for året. Du nævnte selv miljø, og ja, alle meningsmål viser, at miljø er noget, de unge, de helt unge, ja, virkelig går op i ja, den her valgkamp. Og det, der er vi andre måske ikke helt med endnu. Nej. Men du står foran en grøn kæmpevogn. Ja. Hvor grøn er du egentlig? Jamen, jeg er jo så grøn, så jeg går rundt derhjemme i mit eget hjem og diskuterer med min kone og siger, hvad er det, vi kan gøre i vores hjem? Fordi jeg tror, der er både den her, hvor vi hernede på det lokale, hvordan gør vi det her? Når jeg går op i Kvickly, så kan jeg kun købe plastikposer. Så tænker jeg, hvorfor koster plastikposen ikke 6 kroner, så kan jeg købe en papirspose til 2. Det skal kunne betale sig, fordi så begynder vi at tænke miljø. Og det må regering og kommune sørge for, at det kan betale sig for forbrugeren, for det er os, der sviner. Det er ikke kommunen, der sviner, eller staten, der sviner, det er os, for vi er kommune og stat. Så på den måde tænker jeg, at der er hernede, og så de store, det med plastikøerne og alt det her, der tænker jeg, det er FN, det er EU, det er alle de store organisationer, der skal give den gas. Fordi ja, det gode er nu, at nu har vi snart fået os en fælles erkendelse af, at vi skal nødt til at gøre noget. Jeg er nødt til at gøre noget, du er nødt til at gøre noget. Og så skal vi i gang.